fuld af guld. Og en whisky, der slår stærke mænd om guld. Hvis der... What up? Kender du det der, hvor man sådan sidder i en bus, og så tænker man sådan, at det minder sådan lidt om en dag, hvor man var på Strøget, og man stod sådan en banan i sådan et æblekostyme, og så var der sådan en cheeseburger, der sagde, at man skulle ryge noget mere hash, og så var der sådan noget med en svamp og sådan en kakao, der var tom og sådan noget. Nej. Det gør jeg heller ikke. Du kunne hverken stå eller gå. Det var kærlighed ved første blik. Du burde have vidst, at jeg var en listepik. Der er en hæk der, og den hæk, det er Okay, min bedste ven. Status det er, at vi er på vej Paul. til fest, og vi har en pisse stiv tøs på slæg. Hun er fucking Har vi stiv. det? Så højt vi godt nok. Okay, helt sikkert, helt sikkert. Det er ikke der. Lommen fuld af guld. Og en whisky, der slår stærke mænd om guld.